Jeg er lærer på Sprogcenter Viborg. Jeg har undervist rigtig mange forskellige niveauer. Mange af de kursister, jeg har, de har jo ikke noget, de har ikke noget skriftsprog. Altså de er analfabeter, de kan ikke skrive, og de kan ikke læse på deres eget sprog. Ja, altså jeg har jo forberedt mig på det her. Ja. Så jeg har en seddel her, som jeg kigger over en gang imellem. Ja. Fordi jeg synes, hvis man skal ud med et budskab, så er man jo nødt til at forberede sig. Ja. Og jeg har jeg arbejder på Sprogcentret i Viborg, og er meget glad for mit arbejde. Altså man skal have en stor fleksibilitet, fordi man skal kunne rumme både det og kunne være i en klasse med meget få, og også lige pludselig have en hel masse, som er meget forskellige niveauer. Det er jo ikke bare et spørgsmål om at formidle det danske sprog, men det er også at forstå kulturer, det er at høre om kulturer, det er at sætte sig ind i en baggrund, som man normalt ikke træffer, som hvis det nu havde været danskere. Læringsmiljøet, det er det, der giver mig arbejdsglæden. Ja. Altså det er også betydning, hvordan man har det på arbejdspladsen, og der føler jeg, at vi har en rigtig god arbejdsplads, hvor vi har en meget fin stemning med en seriøsitet og en hjælpsomhed og en god ledelse og gode fysiske forhold. Det er jo vigtigt for mig, at jeg har det godt på min arbejdsplads, ellers vil jeg finde noget andet. Så det, at man møder så mange mennesker, de kommer fra hele verden, og der er jo, altså det kan jo belyses ved, at der er omkring 40 forskellige sprog repræsenteret i sådan en kursistgruppe. Altså, jeg ser det som et mål for mig som lærer, at møde de kursister lige præcis der, hvor de er. Og kunne være med til at fornemme, hvad det er for en udfordring, de står i. Og ville det bedste for kursisten. Det mener jeg, det er meget centralt, tænker jeg, for at få en god kontakt til den kursist. Kvalificeret god undervisning, det er undervisning, der er forberedt så godt som overhovedet muligt inden for de givne rammer. Ja, det er for det første, læreren må være meget opmærksom på, hvordan kursisterne modtager det, han fortæller. Det at være overvågen, det er en vigtig ting. Når det ikke fungerer godt, så kan man jo måle det meget nemt på, at de går frustreret hjem, og det gør jeg også. Hvis man ikke helt er forberedt på de forskellige situationer, der kan opstå i klasselokalet, jamen, så bliver det bare derefter. Undervisningen bliver ikke nær så effektiv. Det synes jeg er helt tydeligt. Og det kan jeg mærke. Hvis jeg har en dag, hvor jeg ikke er specielt godt forberedt, jamen, så bliver det svært at få undervisningen gennemført på en optimal måde, som er optimal for kursisterne, men også er fuldt ud tilfredsstillende for mig selv. Det synes jeg, det er altafgørende, at jeg har tid til at tilrettelægge undervisningen, så det passer til de enkelte kursister. Og det kræver altså en del forberedelsestid. Så når der er 22 på et hold, som der er lige nu, nogle af dem, der er ikke 2 af dem, der er kommet den samme dag. Der er ikke 2 af dem, som arbejder i samme tempo. Der er ikke 2 af dem, som har den samme ballast eller baggrund. Så kræver det, at jeg forbereder, hvad hver enkelt kursist skal lave fra gang til gang. Altså jeg får mails fra de forskellige også, som jeg forbereder specielt rettelse til den, og den skal så, når jeg kommer på klassen, have gennemgået specielt den rettelse. Og det er jo individuelt, så det forbereder jeg jo også. Jeg vil sige, jamen, den forberedelsestid, jeg har, det er aldrig nok. Altså man vil kunne forberede sig i uendelighed, hvis det skulle være. Det er jo et spørgsmål om, hvor man vælger. Man går altid på kompromis på et eller andet plan.
Det er fordi, jeg kan bruge min energi på undervisning. Hvis det var sådan, at der hele tiden var usikkerhed med, hvor meget tid får jeg til en opgave, og så skal jeg bruge min energi på noget andet. Jeg skal bruge min energi på at promovere mig selv, eller sørge for at belægge mine ord rigtigt over for ledelsen. Altså kunne forestille sig en diskussion af, hvor lang tid en given opgave skulle berammes til. Der skal være nogle eksterne regler for mig at se, for at undgå eventuelle konflikter på arbejdspladsen mellem den enkelte medarbejder og lederen. Altså det vil jo helt klart kunne skabe en masse splid, at forskellige medarbejdere skal ind og diskutere den samme arbejdsopgave med lederen uafhængigt, og måske få forskellige resultater ud af det. Jeg ved, der er en central defineret timenorm, og så kan jeg bruge min energi på undervisning, og det synes jeg, der er mere vigtigt. Altså, jeg tror tværtimod, at det vil stresse mange mennesker i dagens Danmark, i den tid, vi lever i. Der er folk i forvejen utrolig pressede og stressede af alle mulige indtryk. Hvis vi så havde som lærer også det, og skulle forholde os til, hvordan vi promoverer os selv bedst, så tror jeg, at vi bliver utrolig presset, og det er ikke gavnligt for miljøet, altså for arbejdsmiljøet. Som jeg sagde før, der er aldrig for meget tid. Der er aldrig for meget tid til forberedelse. Altså, den kan altid bruges. Til gengæld synes jeg, det ville være stressende, hvis jeg havde for lidt tid. Og det vil gå ud over min arbejdsglæde. Og det vil gå ud over kursisterne selvfølgelig også. Nu kan man jo også forestille sig, at det er ledelsen, der har givet en tidsramme. Og der kunne man selvfølgelig sige, at vil det ikke være okay. Nej, det vil det nok ikke. Ofte vil det være uheldigt, og det hænger simpelthen sammen med, at ledelsen netop ikke har den samme daglige berøring med kursisterne, med holdet, og kan følge udviklingen på holdet, følge udviklingen med de enkelte kursisters læring. Og det er kun læreren, der kan det. Så det vil også være noget umuligt, hvis ledelsen skulle gøre. Det vil sige, at de tidsrammer som ledelsen, eller den tid, som ledelsen vil stikke ud, vil ikke være det, som der er mest brug for. Så en aftale mellem arbejdsgiveren eller ledelsen og læreren, det er absolut nødvendighed for, at man kan levere en god undervisning, og kursisten kan få noget ud af det. Lærerne brokker sig sådan set ikke over eventuelt at skulle arbejde mere. Men problemet er, at der ikke er fastsat en tid til forberedelse. Og det synes jeg er et problem. Det er et problem for den enkelte arbejdsplads, og det er et problem for arbejdsmiljøet. For at sikre sig den generelle kvalitet også, kan man sige, der synes jeg, det er vigtigt, at man har en fælles ramme på tværs af institutionerne. Jeg synes også, det handler om på landsplan, at man har et niveau, der ligger nogenlunde ens. Jeg er en gammel høne, så jeg ser fagforeningen som et politisk redskab, og jeg synes, der er en stor forskel på arbejdsgiver og arbejdstager, og de kan jo umuligt have de samme interesser. Og jeg tænker jo lidt af i alle de her år, hvor fagforeningskamp har været lidt umoderne, det har faktisk været et lidt odiøst ord. Mange af, hvis vi tænker over det, så mange af de begreber, som vi brugt i 60'erne og 70'erne, de er sådan lidt fyldbegreber, og man har måske ovenikøbet helt udraderet dem fra over det danske sprog. Men lige nu i den her situation, der kan vi se, hvor vigtigt det er, at der er en fagforening, som kæmper for nogle rettigheder. Så det er ikke bare et spørgsmål om at kæmpe for, altså når vi snakker om fagforening, det er jo sådan måske meget almindeligt billede, det drejer sig bare om at få mere i løn. Det vigtigste, det er nok i den sidste ende de forhold, de betingelser, som man arbejder under. Og det er selvfølgelig fint, at vi i de sidste 30 år har fået lagt lidt på vores løn. Vi har dermed også ligesom fået lagt låg på vores største utilfredshed,
så den er ikke kommet voldsomt til syne, og hvis vi bare får lidt i posen hver gang vi forhandler løn, så reagerer vi nok ikke voldsomt, og det har vi jo heller ikke haft nogen grund til. Så dermed har vi næsten glemt, hvad det vil sige at føle sig uretfærdigt behandlet. Men lige nu føler vi os uretfærdigt behandlet. Man får indtryk af, at det er et diktat, at lærernes arbejdstidsaftale den skal afskaffes. Og det bliver jeg harm over, og det bliver jeg provokeret af. Jeg synes, det er falliterklæring, at man ikke forhandler. Altså det er jo sådan, at arbejdstidsaftalerne, de bliver aftalt mellem arbejdsgiverens organisation, altså i vores tilfælde, der er det KL. De har været der på den ene side, og så er der altså lærernes organisation på den anden side. De aftaler så de generelt. Ud fra den generelle aftale, som så kommer i stand der, ja, så har man muligheden for at indgå lokalaftaler ude på de enkelte skoler. Fordelen ved den konstruktion, det er, at i de lokale forhandlinger, der kan man i aftalerne, hvis der er noget, man ikke kan blive enige om, jamen så er det de generelle aftalers bestemmelser, man skal følge. Og det vil sige, at man undgår sådan at personlige, eller at uenigheder, de ikke udvikler sig til noget personligt. En meget vigtig ting er også, at man på den enkelte skole heller ikke, hvis uenigheden er så stor, så man ikke kan komme videre, bliver handlingslammet. Fordi så kan man sige, vi kan ikke blive enige om det her punkt. Hvordan var det i den generelle? Fordi at fagforeningerne de deltager i forhandlingerne, så har man en sikkerhed for, at der er pædagogiske perspektiver, som er med til at vurdere, hvor lang tid en given opgave skal tage. Kursisterne har en garanti for, at den undervisning, som de får, er vel tilrettelagt, og det er ikke bare på den enkelte skole, men det er på alle skoler, det er på landsplan. Den generelle sikring, det er for så vidt det, som fagforeningernes medvirken resulterer i. I det her tilfælde, der synes jeg, det rammer to ting, nemlig retten og lønnen for at forberede sig ordentligt, så man kan møde sine kursister. Og det er sådan set for mig det aller vigtigste. Det skal man ikke acceptere.